I've made up my mind. Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right. Don't need to look no further. This ain't last. I know this is life. But if I tell the world, I'll never say enough, 'cause it was not said to you, and that's exactly what I need to do if I end up with you. Should I give up, or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Or would it be a waste, even keep chasing pavements, leads nowhere. I build myself up and fly around in circles, waiting as my heart drops and my back begins to tingle. Finally, could this be it all? Should I give up, or should I just keep chasing pavements, even if it leads nowhere? Or would it be a waste, even if I knew my best? Har I læst det til i morgen? Nej. Er det bare i overskole? Jeg synes også bare, at alle projekter de falder sammen i alle fag nu. Det er simpelthen for mig. Det var ikke forventet, at vi skal kunne læse alt det, når vi har opgaver ved siden af. Vi bliver også nødt til at passe et arbejde, hvor man har råd til at gå herude, altså. Jamen Mette, du må ikke have det i underskole. Nej, det må man åbenbart ikke. Det må jeg godt. Men vi skal gøre det i gang med det her filmanalyse. Nej. Nå. Jeg sidder her. Hvad laver I? Ja, skal til i gang med at lave det her filmanalyse. Har I set Cecilie? Nej. Hun sagde godt, at hun ville komme her. Har du lige læst af, Marianne? Nej, jeg smutter bare igen. Har du kigget på en telefon? Ja, vi snakkes ved. Kan du ikke sende hende herhen, hvis du finder hende? Jo, skal nok. Du vil gerne lige snakke. Ja, hej. Hej. Hun ikke underholdende. Det var hun ikke underholdende. Hun var ikke ligesom hun plejede. Du siger sgu også lidt mærkeligt. Hvorfor spurgte du om det? Hun skulle bruge hende som misbrug. Hun Hun virkede godt nok, det var Det er ikke helt, som hun plejer. Nej. Sådan er det jo, vi fik alle sammen gerne. Nej, vi skal se at i gang. Vi har mange projekter, nu tager vi en af gangen. Ja, nu går Jeg har vi skrevet filmanalyse. Ja. Super. Jeg har det papir her. Jeg er forskellige ting. Hvad skal vi starte med at kigge på det andet slag? Ja. Hvad synes I egentlig om den der film? Det var lidt kedeligt, var det? Det var nok ikke lige den, jeg ville lege. Nej, det var heldigt nok, hun var her på skolen, der var fri for dig. Ja. Kom nu. Hvad skal jeg skrive? Nu er jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke finde ud af det. Skal jeg ikke gå ud og finde Cecilia, eller hvad? Så vi Jo, kan komme jo, i gang? så kan hun lige hjælpe os i gang. Begynder med... Vi sidder her og finder. Det var godt. Hun ikke klapper dig bag. Nå, jamen, du ikke se at komme hjem, Elsa, Jo, det må vi selv. inden vi bliver færdige. Jeg skal også på bussen. Ja. Men, Jeg skal bare cykle, det regner. men Mette, hvor går hun af? Nej, det er det.
Jamen, jeg kan godt lige være god til det. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde hende. Så hun ved, at vi er gået hjem. Tak for det, Lone. Ja. Ja, vi ses. Ja. Hej hej. Nå, hun cykler har der mindst endnu. Så har hun da ikke kørt hjem. Jeg prøver lige at ringe til hende. Det er sikkert en lys hernede. Skide telefonsvarer. Ja, hej Mette, det er Lone. Jeg vil bare lige sige til dig, at vi har besluttet os for at slutte dagen og køre hjem, for det tog så lang tid før du kom. Så nu gider vi altså ikke mere. Men ved du hvad, jeg står nede ved din cykel. Kan du ikke lige ringe til mig? Jeg har ikke kørt endnu. Hej hej. I'm